Hej, Peter fra Friliv. Her med en video omkring Friliv Care. Det er et koncept, vi har arbejdet med i lang tid, og som egentlig går ud på at tage det gamle udstyr og gøre nyt igen. Vi har et behov for at få nyt alle sammen, og det er blandt andet derfor, at vi køber og køber nyt og smider ud. Men meget af det, vi smider ud, kan sagtens gøres nyt igen. Vi kan selvfølgelig ikke gøre din gamle sovepose ny, gøre din gamle skaljak ny eller dit telt. Men vi kan friste op, så du får fornemmelsen af, at her står jeg med noget virkelig godt, og det er det, vi vil gøre. Det er det, Friliv Care går ud på. Det kan være din dunsovepose, der trænger til at blive vasket godt igennem, få imprægneret dunene igen, det kan man faktisk også, og få dem tørret godt igennem, så din dunsovepose, den igen bliver varm. Det kan være din skaljak, der skal imprægneres, det kan være, den skal have skiftet lynlåsen, det er også vores ambition, at vi rigtig gerne kunne gøre det, og sørge for, at du får så godt som en ny skaljak igen. På samme måde med din kniv, din økser, det skal slibes op, så du egentlig står med fornemmelsen af, wow, her står jeg med noget nyt. Jeg har selv gjort det i en del år. Det her, det er min skaljak. Den lynås, der sidder i her, det er den fjerde lynås, den har. Nu er skaljakken også ved at være hullet forskellige steder. Jeg har gået på nogle søm, så lige om lidt, så er den der altså ikke længere. Så hvis du møder mig lige om lidt, så kan det godt være, at jeg har en anden skaljak på. Den er ved at være der, men den har levet i mange år, og den har fået nyt liv mange gange. Og det er i virkeligheden det, vi gerne vil være med til at tilbyde dig. Den lille bøt, jeg satte her før, er der selvfølgelig for at vise, at vi kan imprægnere dit tøj. Vi kan ikke genskabe en vandtæthed, der ikke er der længere, men vi kan imprægnere dig sådan, at den DVR-behandling, dit tøj, for den sags skyld, din sovepose faktisk havde fra starten af, og så kan vi genskabe den DVR-behandling. Og det er også en af de services, vi kommer med. Det er også noget, der giver nyt liv til din skaljak. Vores løfte til dig, når det handler om Friliv Care, det er, at vi vil gøre det professionelt, og vi vil gøre det ordentligt. Når vi mener professionelt, så vil vi sørge for, at vi bruger de bedste metoder, vi bruger de bedste materialer. Og herude bagved har vi installeret de bedste maskiner i vores vaskeri, og vi har installeret en professionel knivslibemaskine, og så kommer der en mand en gang om ugen her til at starte med, som sliber knive og som sliber økser. Det er den ene del. Den anden del er, at vi har fat i nogle af de bedste på markedet til at hjælpe os med hele tiden at være opdateret på, hvad der sker i udviklingen inden for vask og imprægnering af skaltøj, af duntøj osv. Og på samme måde med at få repareret lynlås, med at få repareret telt osv. Vi vil hele tiden holde os selv op på, at vi er blandt de bedste til det. Ordentligt. Med ordentlighed, der mener vi, at vi vil gøre det ordentligt i forhold til dig, i forhold til os selv, i forhold til vores børn, børnebørn og i forhold til naturen. Det er hele omdrejningspunktet for Friliv Care. Og det betyder blandt andet, at vi bruger BlueSign-certificerede produkter, som ikke udleder mere end absolut højst nødvendigt til vores grundvand, eksempelvis imprægneringen her. Vi vil også sørge for, at det strøm, der bliver brugt, det kommer fra et meget stort solcelleanlæg, der lige nu er ved at blive installeret heroppe bag ved mig. Så der kommer grøn strøm lige fra solen ned i solcelleanlægget og ind i din sovepose eller ind i din skaljak. Det er det, vi mener med ordentligt. Det var en video, der fortæller lidt omkring Friliv Care. Vi håber rigtig meget, at du vil være med til at dele det her. Og du behøver ikke at have købt dit udstyr her hos os, for at vi kan reparere det, eller for at vi kan hjælpe dig med at servicere det. Du kan købe det hvor som helst. Det er ikke sikkert, at vi kender det i detaljen, det udstyr. Men rigtig mange af de teknologier, der bliver brugt i det udstyr, vi har, bliver også brugt i andet udstyr. Så rigtig meget af det vil vi have kendskab til, uanset om vi har solgt dig det eller ej. Vi glæder os til også at give dit udstyr nyt liv. Husk, vi er her for at hjælpe dig.